Aarhus Rundt. Så er Cirkus Bennevejs igen i Aarhus. Bennevejs er jo blevet en institution, og det forpligter, siger Diana Bennevejs, direktør for cirkuset. Årets program er en cocktail af cirkustraditioner og nytænkning og trygge rammer. Cirkus Bennevejs går ind i sæson 123 og er Danmarks ældste familieejet cirkus. Stifteren var Gottfried Bennevejs. Direktøren siden 1994 er Diana Bennevejs, som TV3 Østjylland fik en snak med. Okay. Okay, det vil sige, at vi kan godt gøre det omkring kl. 13 eller sådan noget. Vi tager stadig ned kl. 13. Det gør jeg. Godt, hej. Hvor er vi dog glade for at være tilbage på Tankholm i Aarhus. Den by, som vi alle sammen ser frem til hele sommeren. Og som du så på billederne før, så satte vi vores stortelt, Schappen, blev sat op i dag. Der bliver vasket, der bliver ordnet, og i morgen den 24. juni kl. 19, så har vi Aarhus premiere med alt, hvad der kan kravle og gå. Af kendte og dejlige mennesker fra Aarhus og omegn. Så ja, altså glæd jer, I skal virkelig se noget helt forrygende. Det er jo svært at overgå sig selv, og hver år, så bliver jeg lidt nervøs, og så får jeg sådan lidt kriller i maven. Og sidste år, der var der masser af mennesker, der sagde, det her program, det er helt fantastisk, det kan ikke gøres bedre. Og jeg vil nok sige, det kunne det jo så alligevel, fordi årets program, det er noget helt specielt. Det er igen cirkus af høj standard. Det er cirkus med klasse. Det er cirkus med afveksling. Det er cirkus med dyr. Det er cirkus med hunde, elefanter og med heste, som der skal til. Med dygtige artister, det er... Og så er der lige højdepunktet, der er komik. Højdepunktet, og det som selv børn er vilde med, hvilket jeg er lidt forbavset over, fordi det var jeg ikke helt forberedt på, det er kineseren. Det er kineseren på den slappe line. Han er simpelthen bare helt unik. Og det, som undrer mig, er, at jeg var over med Molsfærgen, jeg skal frem og tilbage en gang imellem, og så mødte jeg nogle mennesker, og de takkede mig for en forrygende forestilling, de synes bare, det var det bedste, jeg nogensinde havde set. Og så er der en lille dreng på 4 år, så siger jeg, nå, hvad synes du så var det bedste? Han hed Thomas. Så siger han så, ham på linen. Og det var jeg nok lidt overrasket over. Jeg havde måske troet, han ville sige klovnen eller elefanterne eller sådan noget. Men så er vi jo Ardalé fra Rusland. Det er unge, friske, dejlige mennesker med stor kunde og en enorm og så rigtig udstråling. De har masser af udstråling. Og så er der jo Rosie med hendes fantastiske hunde og hendes fantastiske hest. Så I kan virkelig, virkelig, virkelig glæde jer til at se Cirkus Bennevejs på Tankholm i Aarhus, hvor vi holder vores, skal man sige, sommerferie, fordi det er det jo faktisk. Det er det sted, hvor vores medarbejdere får lov til at få besøg fra deres hjemland, og koner, og børn og kærester. Og det er det sted, hvor vi andre tillader os at have nogle gæster. Det er der ikke rigtig tid til, når man sådan rejser en dag og en dag og en dag, så kan vi ikke have hverken plads eller sovepladser eller tid til at tage os af dem. Så Aarhus, det er bare lige sagen. Og jeg er meget taknemmelig og meget glad for at få lov til at være her igen.